det er skønt at opleve, hvad det er, der er af opgaver. Opleve, hvor meget fart der er på, hvor mange ting, der sker her. Der er ikke tid til mange pauser, men der er masser af fællesskab og meningsfulde opgaver at kaste over. Her i butikken i Jægergårdsgade, der fornemmer jeg, at der er et stærkt fællesskab, hvor folk de bakker op om det arbejde, der bliver lavet her. Og så har de altså et stærkt blik for, hvad er det for nogle varer, der skal være på hylderne, for at der bliver solgt så meget som overhovedet muligt med netop den placering, som butikken har her. Så det kan klart anbefales at være frivillig her igen på butikken.